Det er så bagsiden af kameraet med søgeren, udløseren og den meget vigtige menuknap. Når du kommer ind her, så kan du vælge mellem forskellige linser, forskellige film. Du kan gå ind på Histamatic og købe, du kan vælge flash. Det foregår på den gode gammeldags iPhone-måde. Jeg prøver at tage en John S, som er en af de første linser, der blev lavet. Der går vi ind og kigger på film. Der er mange forskellige muligheder. Sort-hvide, skingrende, plastik, fantastisk, gamle Instamatic film. En af de nye smarte er Float. Lad os vælge den. Done. Så tilbage på menuen. Og så er vi klar til at tage et billede af min stue.